Nej. Jeg skal bare læse så meget. Det bliver vigtigst her i øjeblikket, fordi min arm er lige begyndt over en tank. Ej, hvor forfærdeligt. Men det her gør det bedre. Ej, klokken er mange. Jeg skal snart klippes. Skal vi så gå, eller? Wow. Det var fandme hurtigt. Det ser godt ud. Kan jeg også blive klippet sådan der? Ja, selvfølgelig. Ej, det er dejligt. Det er blevet lidt for langt. Fuck, det er blevet grimt. Klip det tilbage. Wow, meget bedre. Fuck, en lortefilm. Ja, skal vi ikke se nogle porno? Jo. Paradise from above. If you would tell me I'm the only one that you love, life could be a dream. Sweetheart, hello again. Jabun,